Er du også træt af, at dine hårde hvidevarer sluger masser af strøm, så vil du helt sikkert overveje det her kølefryseskab, da det kan hjælpe med at holde strømforbruget nede. Med plads til 225 liter i køleafdelingen og 93 liter i fryseren, får du gode opbevaringsmuligheder. Du kan faktisk få plads til ca. 21 indkøbsposer med mad, og det vil passe fint ind i den gennemsnitlige husholdning på 3-4 personer. Derudover vil du også slippe for det utrolige kedelige afrimningsarbejde. Skabet her er nemlig udstyret med automatisk afrimning og klarer opgaven helt selv. Har du et åbent køkkenalrum, vil du sætte pris på en lydsvag model som den her. Lydniveauet er på kun 37 decibel. Du vil derfor slet ikke kunne høre den i det daglige. Den ventilerede køleafdeling vil sørge for, at temperaturen altid er den samme overalt, så du kan sætte din madvarer, hvor du har lyst. LG's Nature Fresh Cooling System cirkulerer frisk luft gennem adskillige aftræk, så køleskabets indre køles rigtig jævnt. Skabet har op til 76% bedre cirkulation af kold luft sammenlignet med delvise no-frost systemer. Forskellige fødevarer kræver forskellige temperaturer for at holde sig friske, men hvordan gør man det med ét køleskab? LG har svaret, og det er Fresh Converter. Fresh Converter er en skuffe, hvor du kan vælge den rigtige temperatur til opbevaring af kød, fisk eller grøntsager. LG har fornyet køleskabets indmad for at skabe mere opbevaringsplads og gøre det nemmere at nå dine madvarer. De nye funktioner omfatter en hylde, der kan foldes helt sammen, en førsteklasses vinhylde og en større frysezone. Den lækre vinhylde giver dig plads til op til 5 flasker. LG's inverterkompressor har revolutioneret køleskabet og giver en energibesparelse på op til 32%. Modellen har en slidstyrke i verdensklasse, og så har den en helt optimal temperaturstyring, så maden holdes frisk endnu længere. Og skulle der imod forventning være noget galt med skabet, så kan du bruge Smart Diagnose på din telefon til at lave en fejlsøgning, som så finder en løsning til dig. Husk at måle efter, om du har plads til skabet hos dig, da det er lidt højere end standarden. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.